Velkommen til denne korte video, der viser dig, hvordan du tilknytter en bruger til en gruppe. Du er logget ind, går til funktionen Administration og ender på siden Brugeradministration. Herunder har du dine brugere i systemet. Hvis du ikke ved invitationen har tilføjet personen til en gruppe, kan du efterfølgende gøre det, når personen har oprettet sig og dermed er blevet bruger på undervisningsplatformen Live Saving World. Gå ind og marker den person, det drejer sig om, og tryk på knappen heroppe, tilføj til gruppe. Vælg den gruppe, der er relevant for personen. Det kunne være lokationen, eller det kunne være et arbejdsområde, som her, produktion, og tryk tilføj. Personen Niels Bo Andersen med den her e-mailadresse er nu medlem i gruppen produktion. Vi kan tilføje en anden person, markere personen, tilføj til gruppe og vælg den relevante gruppe, f.eks. lager, og tryk tilføj. Så nu har vi knyttet Niels Bo Andersen med den her e-mailadresse til gruppen produktion, og Niels Bo Andersen med den her e-mailadresse til gruppen lager. Du er nu klar til at gå ind og tilføje personer til forskellige grupper, for at gøre det nemmere for dig at administrere mængden af brugere i systemet. God fornøjelse.